Hej, og i dag skal jeg vise jer vores hus i Gilleleje, fordi det er rigtig smukt. Oh my god, det er Gilleleje! Hvad spændende! Her, der kommer I til at se vores værelse. Er det ikke bare smukt? Jeg sover her. Kalle sover her. Hello Kitty! Og det er bare mega fedt. Ja, så og ja, nu kommer vi ind til det rigtig specielle lokale. Det er nemlig min forældres rum. Og der er også en goddamn gang. Det er bare så smukt. Nu skal I se vores køkken. Det er så smukt. Altså, det er helt vildt. Det er et bedre billede her. Ja. Yeah. Kommer vi ind i vores stue. Og her er en mor, og her er en hund. Hunden, den ligger og sover. Mor, hun står og viser noget i sit blad. Hun er meget stolt over det. Her er der en sofa. Her er der en til sofa. Her er der en ovn. Det er bare mega fedt. Stort set det hele. Nu vil mig og Karli gerne sige farvel. Bye! Hej.